Hej alle sammen og velkommen tilbage til Apple Miners. Jeg har taget min gode gamle, hvad hedder det, Iron Man dragt på. Fordi det kan jeg lige vise om lidt. Men jeg har lavet noget smart, så jeg kan få healet min anden armor. Jeg vil have noget bacon. Nej, det hedder det ikke. Det hedder jerky. Jeg kan godt lide, du spiser bacon, jeg spiser æbler. Pork. Jeg skal ned og ofre. Har jeg ikke mere bacon? Og I skal gå og ofre som dyr. Det kan være, at jeg er lidt tør, så tager jeg bare noget brød. Jeg skal også have lidt, jeg skal have nogle kulhydrater i min kost. Det duer ikke det der, men det er bare rent fedt. Sofie, vi skal lave spændende ting i dag. Yes. Skal vi starte med at prøve at tage til månen? Jeg skal lige lave min sommer færdig. Det er rigtigt. Dammit! Okay, sorry. Jeg skal lige lære Så kan jeg eventuelt gøre klar med de ting, vi skal bruge for at tage til månen. Har du for eksempel et godt bud på, hvilken altså vi skal bygge en månebase? Hvilket materiale vi skal bygge månebasen af? Kan vi lidt... Nej, har vi nogen ædelsten? Og noget, vi har rigtig meget af ædelsten? Tror jeg ikke noget, vi har lidt lapis, men jeg ved ikke. Okay, må jeg lige spørge, hvorfor er det, at alle vores kyllinger er sluppet løs? Det ved jeg ikke. Er de det? Ja. Har du ikke lagt mærke til, at de løber forvirret rundt? Jeg tror bare, det er... Sådan. Vi har en hel masse lapis, så kan vi lave en blå månebase. Var det ikke noget? Jo, gør det. Jeg offer lige nogle kyllinger. Chicken. Men hvad mener du med, de er sluppet? Jeg tror, det er et eller andet med, at der ikke er plads til dem inde i hønsehuset mere, og så når de formerer sig, så bliver de presset ud gennem nettet. Så der klemmer man bare kyllingerne ud gennem nettet. Det kan også godt være, at der er et eller andet med, at de bliver... At der er et hul under jorden, eller et eller andet her. Jeg kan se, at der er nogle ekstra kyllinger. I'm gonna sacrifice them all. Gonna sacrifice them all! Ej, hvad? Hov? Chicken! Nej, hvor forsvandt det hen? God damn it. Men havde du nok? Nej, ikke helt. Okay, så kan det godt være, den måske, og så tager det ind i alderet, men ikke bruger det, hvis der ikke er nok. Ej! Den har den! Fint, okay. Nu er den nok. Hornet. Zelda. Ja! Sådan. Sammen! Den er pæn, den der. Som en baby. Skal du tilkalde en baby? Nej, jeg skal tilkalde en mumu. Mumu? Hvad skal jeg så kalde den her? Som en mumu? Mumi. Mumi. Manimu. Manimu. Ej, du skal se Black Books en reference. Manimu. Jeg kalder den som en mumu. Hvad siger du til den her blok? Er det ikke fint? Oplæg. Jeg skal lige... Sådan der. Jeg skal lige have... Hvordan skal den se ud? Et eller andet væsen. Lad det bare blive der, så må du selv. Jeg kan ikke se noget for mit interface lige nu. Det er det, jeg siger. Så lad den bare stå der, så kan du selv lige se det, når det er færdigt. Wait a second. Okay, hvad mangler vi? Der er Oxygen Helmet. Oxygen Gear. Det er fint. Wow! Så skal vi have... hvad er det? Det er det lapis? Ja. Den er nice, den tager vi. Så skal vi have en Oxygen Collector. Vi skal have en kompressor, vi skal have en hel masse det her kabel, vi skal have Oxygen Detector, sikkert også fint nok, det kunne være meget smart at have. Oxygen Sealer. Okay, skal vi teste den her summon tingest? Gerne, prøv. Så hvad gør jeg? Altså, den griber vel ikke mig, går jeg ud fra? Nej, netop. Jeg ved ikke, om den griber mig, det bliver spændende at finde ud af. Hvor er du? Where are you? Jeg kan se den map der. Okay, vi prøver. Okay. Jeg gætter på, at det bare er højre klik. Ja, tror jeg også. Hey! Mumu! Hej, Mumu! Manimu! I missed you so much. Hey, prøv lige, giv mig lige en enkelt hit. For at se, om han gør noget mod dig. Og slutter med brød. Okay, fandme. Nej, det gør han ikke. Nej, ikke slå mu. Manimu! Skyder lyn ud af øjnene. Det er meget... Nu begynder han at gøre noget. Okay, hvad sker der for det, hans angreb? Det er at skyde lyn ud. Han går ikke hen og slår mig. Skyder bare lyn ud af øjnene. Nej! Undskyld. Hey! Det var lige... Burning. Sådan. Okay, den er ikke særlig effektiv. Hvem er? Det der... hvad hedder det? Den spell. Hvad mener du? Han gør jo ikke noget. Jo.
Altså, han gør jo noget mod fjender, men vi er ikke fjender, før jeg rent faktisk slår Okay, på så ham. hvis jeg fik... Så hvis jeg altid slipper ham løs dernede ved de der mobs... Ja, det kunne være så meget sjovt. Prøv at gøre det. Går han amok? Prøv, det tror jeg. Manimu! Det vil jeg rigtig gerne se. Okay. Skal vi gøre op? Vi skal vel åbne op på en eller anden måde. Kan du ikke lige give mig noget bacon? Jeg er sulten. Jeg har ikke noget bacon, men jeg har noget brød, du kan få. Spiser Hvor er du? Hvem er os er det så? Kan se, hvem er det? Men igen, den ene der dragehoved på rustningen. Ja, det ved jeg godt. Kom ind. Giv mig bread. I am bread. Har du set, der er et spil, der hedder I am bread? Nej. Det er... Skal det kylling? Så vildt ud. Okay. Du spiller som et skivebrød. Nej, du må ikke smøre mig. Nej, målet er faktisk, at man skal gå hen og riste sig selv. Og så får du point alt efter. Det er lidt ligesom, det er, jeg mener det er samme udvikler, som har lavet Surgeon Simulator. Så du styrer en skive brød, og så skal du kravle på tværs af et køkken, hen til en brødrester og riste dig selv. Er det gratis? Det kan jeg ikke huske. Så kan vi spille det til Awful Gamers. Ja. Awful Players, whatever. Nå okay, skal vi slippe den løs? Hvor? Nej, herhen. Så vi gør det herude, fordi så kan du grave et hul ned til dem. Hvor er du? Jeg kan ikke se dig. På den anden side af muren. Nå, så skal jeg hoppe. Blink. Appelap. Ja, Lige hvorhen ud. Det må være ud fra minimappet at dømme, må det være lige her omkring. Så du burde bare kunne grave et hul ned i jorden, og så skyde ham ned. Pas på. Okay, okay, bare... Okay, nej, ikke! Lad være med at gøre det, mens jeg står. Please. Ja, men det er jo så der, hvor jeg fortsætter med at grave et hul, og du bare hopper ned i det hul, jeg står og graver. Okay, der ser det ud til. Nu er vi nede, ikke? Jo, der er det fint. Okay, kan jeg nå derned til dem? Du skal bare skyde. Ja! Jeg tror, han går amok, men jeg ved det ikke. Jo, det gør han. Han går amok. Men der er så ikke så meget at gøre, fordi det er ikke fordi, du kan gå ned og samle XP op eller noget. Nå, nej, men stadig. Han går amok. Manimu! Kan jeg slippe en til løs? Du kan prøve. Hey, Vær! Du skal ikke slå mig! Ej, jeg havde håbet, jeg kunne skubbe dig ned. Nej! Hey! Fuck os. Ja. Bastard! Men jeg kan... You bastard! Kan jeg ikke slippe en til løs, eller hvad? Jeg kan ikke huske, der er en eller anden måde, men det må du lige slå op. Men der er en måde, hvorpå du kan få magt nok. Men jeg tror, du skal være højt nok level eller et eller andet fis. You cannot have any more summons. Så det er indtil han dør, eller hvad? Lige præcis. Det kan godt være, det tager så længe. Han har 50 i liv, og han er omringet af monster dernede. Så... Malibu. Skal vi tage til morgen? Shit, okay, det kom lidt langt der. Jeg prøvede at komme ind for muren, så lander jeg i havnen. What the fuck? Skal vi til månen? Ja, jeg prøver lige at regne ud, hvorfor den ikke gider at bygge en oxygen collector. Det skal vi lige have. Jeg skal faktisk lige se, om jeg har point nok til... Om jeg har fået nogle point siden sidst. Haha! Og ja. Gør du det, så kan jeg lige hurtigt gøre det sidste klar her. Vi skal så opfrøjer jeg lige nogle flere kyllinger. Chicken. Sacrifice all of the chicken. Du er nu ved hermed få den ære at dø. Compressed tin skal vi have. Flow through you. Okay. Så jeg skal lige smadre noget tin sammen. Hvor meget tin har jeg? Tin. Så sjovt var det heller ikke. Jeg har 5 blå point. Efter den der Warden Guardian, vi fik smadret sidst. Nå, det kan være, at der er lavet vandret faktisk her. Ja, fint. Så gør jeg bare lige sådan. Bum. Og siger oxygen. Jeg ved ikke, det kan godt være, jeg skal have en decompressor også, det må jeg lige se. Og en sealer, og en detector. Så ikke er craftet endnu. Skal være så stål. Kræftet med så krævende. Det er det eneste, der er lidt irriterende. Jeg har stadig ikke fået automatiseret det at lave compressed ting og sager. Så når jeg skal bygge de her maskiner, så har jeg en opskrift på at bygge maskinerne, som computeren kan gøre. Men det skal alligevel stadig bruge nogle råmaterialer, som jeg selv skal skaffe. Sådan der. Jeg har fået bounce nu. Det må jeg altså finde ud af, hvad gå ud på.
Bound. Nå. Er der ikke en Pixar-kortfilm? En af de der animerede Pixar-kortfilm, der nogle gange kører ind i normale spillefilm. Jo, det er den der med kaninen, der hopper. Lige præcis. Eller fåret. Det er et får, der møder en kanin. Det er sådan der. Det er ikke engang en kanin. Det er sådan det er et fabeldyr, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Nå ja, men er det ikke først? Det er et får, der hopper rundt, og så møder et fabeldyr med sådan en kæmpe stor øre. Lige præcis. Det er sådan en kanin med hvad hedder det? Horn og alt muligt, ja. Mere stål. Feather Touch vil vi gerne have. Og så en til Place Block eller Wizard's Autumn. Eller Wizard's Autumn. Jeg kan bruge det. Skal jeg lære det samme? Hvis vi er op mod en boss, der har et våben, så kan jeg få dem til at smide det. Men det var ofte altid, vi er op mod en boss. Det er måske lidt dumt at bruge energi på at lave et spil, kun for at bruge den der. Jeg ved ikke engang, hvad de andre er. Vi tager den der, det er så sjovt. Fint, nu har jeg valgt dem. Jeg kigger på dem senere. Jeg går lige ind. De der skal man se. Den der. Shit. Jeg skal også lige have min pack, så skal jeg prøve at repareres på. Det er du. En hov. Nå, det er helt glemt, jeg havde. Skal jeg have lidt mere stål, så tror jeg, vil være der. Det sidste, vi egentlig mangler, er, at man vist nok kan lave en sådan speciel dør. Og jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Hvis det er sådan noget, er det sådan noget air sealed et eller andet. Ej, det er irriterende. Hvis jeg nu, det kan være, at vi bare skal søge efter. Jeg ved, en del af Galaxycraft. Forresten, fandt du nogensinde Lucky? Jeg tror, jeg ved, hvor han blev af. Nå, Airlock, det er det, den hedder. Airlock Freeman, Airlock Sealer. Det kan godt være... Nej, altså, jeg fandt ham ikke. Det ville være fint, hvis du vidste, hvor han var henne. Fordi jeg er jo i gang med at klippe vores Junk Special. Hvad er du i gang med at gøre? Som folk har set på det her tidspunkt. Den, hvor vi løber rundt og er fulde. Ja, men... Ja, og der så jeg, hvor vi smidte ham henne. Ah. Det var selvfølgelig mørkt, men det er her omkring. Smid ham som i... altså bare kastede ham ned, hvor han... Det var fordi, vi samlede ham op, og så havde... Jeg ved ikke, hvem af os, men en eller anden har samlet ham op og trukket Q og smidt fra ham, og så har han bare bobbet her omkring. Hold op med at bobbe. Han burde være her. Lucky! Lucky! Men altså, når du siger, at vi har sat ham ned, mener du så, at vi bare sådan har taget sig som item og kastet ham væk, så han kan despagne? Eller mener du, at vi har sat ham ned, så han løber rundt? Nej, sat ham ned, som ligesom du smider et element, trykker Q og smider noget væk. Så er det muligt, at han er blevet despawnet. Jamen, det må han jo så blive, fordi jeg kan ikke se ham. Men det var her omkring. Har vi smidt Lucky væk, fordi vi vil være fulde, Sofie? Ja. Vi skal aldrig være fulde igen. Ej. Jeg kan altid slå lynet ned i Paddington, hvis det er, og så kan vi... Det må du gerne. Skal jeg gøre det? Han er oppe i heksehuset. Kan lige gå hen. Så kan vi... Fordi vi smed ham væk. Vi stod her, og så diskuterede vi jo noget om, at jeg skulle have en til øl, og det ville jeg ikke, og så ville jeg gerne alligevel. Og så Lucky blev ved med at rende rundt i foran, og så en eller anden samlede ham op. Jeg tror ikke, det er mig, så vidt jeg kan se på optagelsen. Og så pludselig så er han væk, og så kan jeg bare se i et klip, der ligger han over hjørnet. Altså som en ting, der bare ligger. Ikke at han står, men en ubrugt ting. Vi samler ham aldrig op. Ja, sådan er det nogle gange, når man bliver fuld, så bliver man lidt desorienteret, og kan ikke lige huske, hvor og hvad man skal. Det er noget andet. Really? Paddington! Kom tilbage, Paddington. Paddington. Jeg vil se. Okay. Jeg vil se, når du gør det. Han står, jamen, du gør det nu, men han står og hopper på... Det. Ja! Sådan. Haha. Meget ivrig. Meget hyperaktiv. Sådan. Vil du have Paddington? Nej, jeg bliver så sur, når han løber efter mig. Så giver du mig lige. Okay. Yeah. Han er så bare altså irriterende. Hvad var det, jeg tænkte på, jeg også skulle have?
der. Jeg vil lige se, om jeg kan få Manny frem igen. Manny Moo! Katte. Manny Moo? Ja! Nå, jeg har den deroppe. Manny Moo! Cool. Så jeg skal lave 10 af dem, og 1 dem. Så han er en sådan beskytter. Midlertidig beskytter. En gal ko. som alle gale køer jo faktisk er. Moo. I am the midlertidige beskytter. Jeg tror han har fornemmet et eller andet, for han vil meget gerne bruge Moo. My moo sense is tingling. Ja, my moo sense is tingling. It's Moo Man. Da, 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 da. Nej, det er Manny Moo. Manny Moo. Jeg opkalder den her min summon efter Manny Moo. Hvad er navnet på det der, er det schweiziske chokolade med sådan en lilla indpakning med en ko på? Jeg lige ved at sige Milky Way, men det er det ikke. Milky Moo eller sådan noget. Ja, er det ikke Milky Moo? Noget i den stil. Men ham her, det er Manny Moo. Man kunne købe sådan nogle plader til, 5 kroner eller sådan noget engang. Så bare sådan helt til sådan 50 gram eller sådan helt små plader. Og jeg har så ikke set dem i mange år, og når jeg har set dem, så har det også bare været sådan tyske forretninger, hvor du bare køber sådan 2 eller 500 gram plade i stedet for. Ja. Hey, jeg kom til at tænke på, kan jeg ofre en hell cow? Hvordan ofre? Nå! Det kunne faktisk være ret sjovt at prøve af. Prøv. Jeg skal lige slå ham ihjel først. Så du kan have imod mig, hvis jeg angriber ham. Hvis du angriber. Du skal ikke gå mod mig, lille ven. Det er mig, der har kaldt dig hertil. Så du har bare været taknemmelig. Jeg er din gud. Og det skal dø. Skal jeg prøve at se, om jeg kan Jeg kommer lige ind. Jeg vil også lige se. Ja. Okay. Hvor er du henne der? Okay. Jeg kigger. Lad os se. Ja, det kan den godt. Den vil gerne i hvert fald. Den vil gerne, så spørgsmålet om han vil. Han står ret stille. Det er ikke fordi han bliver trukket ind mod. Så skubber jeg ham kraftigt. Ja, kom så. Gå nu ind i den. Gå nu ind for helvede. Jeg er ikke sikker på, at det virker, så jeg tror, at den her Mumu-ting er for kraftig. Jeg tror ikke, han kan tage skade. Mumu? Prøv lige at slå ham og se, om det hjælper. Ja, det gør du lige. Ikke rigtigt. Nej, okay. Too bad. Så. Too bad. Det ville altså have været nice. Det var nogle gode point, jeg kunne have fået der. Ja, det er nok. Det kan være det der, fordi jeg gjorde det før. What the fuck? Hvad har du lavet? Hvad har jeg lavet? Hvad har du gjort ved min obelisk? Nå, ja. Det er vel nemt. Jeg har lavet sådan noget skidesmart, hvor jeg har på en måde tilsluttet obelisken til vores computer, så den automatisk vil eksportere spande med flydende essence og tage tomme spande ud. Så den skulle gerne blive ved med. Det gør den selvfølgelig ikke nu, hvor jeg snakker om det. Jeg tror, det er fordi, vi løber tør. Ja, vi løber tør for spande. Men jeg kan bestille lige 64 spande. Og så skulle den gerne begynde at fylde computeren op med forskellige spande med det her Liquid Ethereum. Og efterhånden, som den gør det, så vil den tage spandene og lægge ind i computeren og tage tomme spande ud. Så på den måde, så vil vi hele tiden få hvad hedder det her? Er det neutral power? Et eller andet? Ja, neutral power. Yes. Vil vi hele tiden få en masse af det, og det vil hele tiden blive fyldt op helt automatisk. Og efter den tekniske snak, så siger vi tak for den her gang. Kig med næste gang, hvor vi tager afsted til båden. Yay!